Hej alle sammen, velkommen til den her lille video. Så tusind tak for 200 abonnenter. Altså jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal starte den her video. Altså virkelig bare tusind tak. I simpelthen de mest fantastiske aktive følgere. I er rigtig, rigtig gode til at kommentere og mere gode til at like og bare se mine videoer. Og jeg kan virkelig, virkelig godt lide at være en. Jeg elsker den måde, I er aktive på, og I er virkelig, virkelig bare de bedste. Men jeg ved ikke, hvordan jeg skal få lavet en takkevideo. Så derfor vil jeg rigtig, rigtig gerne have, hvis I vil skrive nogle forslag til en takkevideo, I gerne vil have, jeg skal lave. Jeg havde tænkt det på en udfordringsvideo, så hvis I synes, jeg skal lave en udfordringsvideo, så må I gerne lige skrive det, hvor I selvfølgelig skriver nogle udfordringer med til. Og så vil jeg også gerne lige hurtigt sige undskyld for, at jeg ikke har været så aktiv. Jeg har en meget, meget travl hverdag, men det håber jeg selvfølgelig, I kan forstå. Men i hvert fald bare tusind tak for 200 følgere. Jeg kan slet ikke lige beskrive, hvor glad jeg er. Og derfor vil jeg selvfølgelig gerne lave en takkevideo og gøre meget ud af en video, som en takkevideo ser. Så tusind tak for 200 følgere, og jeg ved virkelig ikke, hvordan jeg skal takke jer. Men i hvert fald bare tusind tak, og I er virkelig verdens bedste følgere. Så det var lige det, jeg ville sige herfra. Så igen, tusind tak for 200 følgere. Vi ses. Hej.